Vi står hernede til indvielse af det her fantastiske bofællesskab, Danmarks største privatejet bofællesskab, som vi har haft den store glæde at være med til at opføre. Vi havde egentlig ikke sådan selv en vision omkring, at vi skulle realisere et eller andet projekt, men vi havde i høj grad en drøm om at bruge vores faglighed, arkitekturfagligheden, til at hjælpe en flok mennesker med at udleve den vision og den drøm, som de havde. I Thybo Ejendomsudvikling der har vi med bofællesskabet Kløverbakken demokratiseret processen både før og under byggeriet, så vi har inddraget beboerne og ildsjælene, der har startet projektet op i sin tid, sådan at projektet afspejler de behov og de ønsker, der har været til dets DNA. Noget af det, der er det allervigtigste for mig, det er, at mennesker er tættere på. Altså man bliver faktisk set og mødt. Det tror jeg er det, der er betydningsfuldt. Der er nogen, der spørger, hey, hvordan går det? Jeg er virkelig blevet positivt overrasket over, hvor meget liv og leben der egentlig er på vejen herude. Det har simpelthen været fantastisk. Kløverbakken, som det hedder, er ikke et tilfældigt valg. Kløver, fordi det er et firkløver. Det var nemlig vigtigt, at vi som dem, der igangsatte projektet, fik støtte af en rigtig dygtig tegnestue, Tegnestuen Arken. Det var meget, meget vigtigt for os, at kommunen var med, og så selvfølgelig skal man have en dygtig entreprenør, der har musklerne og erfaringen til at opføre. Fordi det har man brug for. For vi har ingen viden om byggeri, eller arkitektur, eller kommunalplaner. Så der har man brug for en hånd i ryggen af de her parter. De fire sammen, det har vi lykkes med. Og det har været komponenterne, der ligger bag ved det bofællesskab i dag. Noget af det, der tiltaler os ved at flytte ind, det var jo selvfølgelig at være med til at prøve at gøre en forskel. Vi har 2 børn, og vi har et kæmpe håb om, at den verden, de skal være i, er så god som overhovedet muligt. Den her villa er jo 125 kvadratmeter, de fleste huse er jo større. Vi mangler ingenting på de her 125 kvadratmeter. Vi har børneværelser, vi har kontor, vi har en hems, vi har et bryggers, og vi har alt det, vi skal have. Og noget af det, der er fantastisk ved det her bofællesskab, er jo, at vi har jo et deleværksted lige der, og vi har et kæmpe fælleshus med delekontorer og gæsteværelser. Og lige præcis det der med, at vi går sammen, 58 familier, sådan at vi ikke alle sammen behøver det samme. Vi behøver ikke alle sammen vores egen græsslåmaskine, vores egen trampolin, men vi har en fælles legeplads, og vi har fælles kvadratmeter. Så man behøver ikke at eje det hele, men man kan deles om det. Hvis man gerne vil have mennesker tættere på i sit liv, så er det et godt sted at flytte hen. Vi er forbundet mere her, end vi er i vores tidligere boliger, hvor Lotte og jeg har boet. Vi er kisteglade for at stå her i dag og se så flot et resultat, og se glade beboere og gode samarbejdspartnere, så det er en stor dag for os.